Sådan, så står jeg her med et Tarpten Skarp 1, som jeg lige vil forsøge at slå op. Det kan jo ikke være så svært. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige pakke det ud her. I selve posen ligger der selvfølgelig en brugsforvirring. Derudover er der selve teltet, som jeg så vil slå op. Så er der jo sådan en grov slået op, men måske skulle man lige kigge lidt nærmere på det. Hvis vi bevæger os lidt tættere på her. Se her i hjørnerne. Kan man så trække til, så man spænder yderligere ud. Igen justere lidt, der står stiver herinde. Kan man lige justere udluftning. Ekstra pløk. Men indtil står det udmærket. Toppen, udluftning. Kan åbnes. De her er til de her krydspinde, man kan sætte på for ekstra stabilitet, som i princippet gør det fritstående, men også gør, at det kan tage mere sne. Igen, udluftning i enderne her. Det er svært at gøre med en hånd, det her. Og kan trækkes ud.
som man har. Lad os prøve at kigge ind i det. En fin detalje er altid den her, som Henry han sætter på, så man kan lukke og stadig holde åben her. Således. Selve inderteltet, den her model er den, der hedder Solid, fordi den har solidt stof hele vejen op til et net. Men hvis man kigger ned i bunden dernede, så kan man se, at den er lige til at hægte af. Nu prøver jeg at kigge op i toppen her. Der sidder hægterne til selve inderteltet, og hvis man kan spotte det her indenunder, sidder der flere, så det er lige til at klippe af. Og man kan gøre det, at man sætter, hvis man gør det, så kan man sætte yderteltet først, og derefter klippe inderteltet fast indeni. Eller man kan sætte det op og tage det ned sammen, uden problemer. Et kig ind i. Masser af plads. Små netlommer her. Til lige at holde de helt essentielle ting, når man lægger et sår her. Igen er der for ligesom at holde inderteltet ude, kan man pløgte hernede i bunden, så man trækker det ud og lige sætter det fast. Men umiddelbart, ja, det kunne der være behov for. Jeg kan ikke lige se, hvor og hvornår. Måske hvis man hvis det er meget blæsende, så kan det være rart. Eller man skal holde sig ovenpå noget andet. God apsis. Plads til det essentielle. Går lige over på den anden side og åbner, fordi der er 2 apsis. Fungerer på fuldstændig samme måde som den anden. Se om jeg kan sætte kameraet her, så vi kan rulle. Sådan. Og selvfølgelig adgang til teltet på lige fod med den anden side. Det er faktisk fuldstændig magen til. Derovre, hvis man kan se det, der har jeg min datter siddende. Hun er med ude at kigge på telt. Kan du vinke? Ja, men en ganske kort gennemgang. Minder meget om, i hvert fald i hastigheden man kan sætte op, minder meget om Moment. Men er jo en anden type telt. 4 sæsoners. Man kan få det lidt billigere, hvor det er net. Og de er til at skifte, så man kan i princippet kan man jo købe sig et skarp et her. Og så om sommer til sommerbrug kan man have kun net. Og hvis man så tager på vinterfjeld eller andre steder hen om vinteren, så kan man udskifte sit indertelt med det her mere solide indertelt, som yder noget mere beskyttelse i vind eller dårligt vejr, sne osv. Men meget stabilt, må jeg sige. Meget imponerende. Glæder mig til at prøve det. Hurtig gennemgang af Scarp 1.